Hej alle sammen, og... Lazy! Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der står vi sammen med Warzone og Lazy. Woo! Hvad skal vi i dag? I dag, der skal vi spille Bed Wars på Hypixel. Så Kom nu lidt. følg med i videoen. Woo! Første game. Kom nu lidt. Første game. Vinder vi. Husk like og subscribe, husk like og subscribe. Ja, selvfølgelig. Nej, Lazy. Hej. Vil de sige, at jeg lyder københavnsk? Ja. Du snakker vel bare Nogle gange, ja. Hvad er en fugl skramsel? Final kill? Hvad? Ja, der er nogen, der hacker. 100%. Chat blå er allerede snart ude. Chat! Vi er måske lidt Nej, Kia, du har bygget måske nogen bedpæs hacker. forkert. Kia. Altid yderst lag fyldt med uld, fordi så kan de ikke se, hvad vi har på, og så ved de ikke, hvad de skal købe. Oh my god, Kia thrower. Ja, oh my Okay, god. gør det selv, hvis I har et problem. Get your act together, Oh my god, girl. gør det selv. Det tager jeg ikke med. Det gør jeg. Jeg dræbte lige 2 personer. What? Damn. Jeg fik en final kill, og så dræbte jeg også bare en eller anden Randy. Fuck, alt er dyrt, okay. Er I tilfreds nu, eller hvad? Er I tilfreds? Kan vi, jeg har 3 DS, hvis vi kan få, sharp. Loki, jeg kommer en Randi rød efter dig. Han fandt hende Nå, ja, han er fucking sur, fordi at, eller er det Lazy, han kommer efter? Nej, det Og ja, det er Lazy. Nej, det var dig. Men han faldt ned. Cooked. Ja, Lazy, kom, vi tager dem. Nå, men nej, det er fordi Lazy, det der skærm. Shit. Ej, Jeg blev lige forvirret. okay, så sidder du bare der og spiser hele tjernen. Nå, men jeg skulle bare lige have guld nok til gear. Fik en for rød. Okay, Jeg fik en for rød. hun er i cover, og hun sidder og spiser tjernen. Selvfølgelig gør hun det. Tjenten. Hvad vi lige have sker cash der? out? Stop the fat shaming! Fat shaming! Fashion! I'm an icon! Fashion! Ja, Kia crash out. Er den på 3 nu, eller hvad? Jeg tror det. det er ikke godt at vide. I'm an icon! Fashion, okay. Holy Jeg føler system, mig okay. lidt mobbet. Fuck. Jamen det skal du også. Hvad? Hvad? Kia, du sover! Ja. Er vi cool? Men han er usynlig, tror jeg. Bro, han satte en Ligesom TNT din på fatter. sig selv. Fuck, han er god. Fuck. Han satte en TNT på sig selv. Og så blokker jeg bare inden. Red. Fuck, han er... Det er god. Han er god. Nej, ikke. Se det her. Turn down for what? Vi tager ham, Warzone. Ja, Warzone kom så. Warzone Cougar. Jeg falder ned. Kia stiller sig på min blok. Kia, bare lad være med at tage ham. Han hopper ned bag dig. Kom. Jeg køber Fireball. Og så siger vi farvel. Så Loki, hvad laver han? Centrale habitat. Han fireballer lige en gang. Ja, væk med ham. Skal vi tage ham, eller skal vi bare rende rundt på vores Nu kommer der også grøn, han bliver taget grøn. Ej, de timer! Ej, okay, det gjorde de ikke. Grøn troede de timede. Det er timer! Nej, Jeg bryder om noget, som jeg ikke ved, hvad er. Sig lige til, hvis I kommer om over. Awesome. Nej, det gør det ikke. Lazy. Fuck, han reachede ham der! Svæver. Bro blev Nå, lige ja. cooked. Nej, bro. Start nyt game. Ja, kan vi ikke bare starte nyt Nej, game? Chat. Rød kommer! Chat, skal vi starte nyt game? Tror Nej, vi på lad være. Kia? What? Lazy! Jeg vidste ikke, man kunne venstre klik. Hvad så, gutter? Andet game? 100% jeg fucking havde ham der. Okay, og Kia, hun er ordentlig Ham der. allerede rage quit. Nå, Nej, hvad så, okay. gutter? Det andet game, det første gik ikke så godt. Kia har allerede rage quittet sådan 5 gange eller sådan noget. Ja. Lazy, kig op. Jeg kan prøve at tage en rød. Hvis du lige får den der, så kan jeg tage en rød dræb. Det gør jeg så meget. Jo, nej, du Står du skal bare ikke stå. der og Nej, jeg spiser er lige gået herhen. Ikke det der Står igen, du bare Lazy. der og spiser tjernen? Jeg fucking vidste, du ville sige det. Den må du bare kigge over på mig. Står du bare der og spiser tjernen?
Det gør du nemlig. Nå, tager jeg Bro, solbriller på. jeg sidder og teamer med en. Fuck, du har en stor pande, hvis dine briller sidder så langt nede. Jeg har 4 M's. Jeg har 1 Må jeg få? og 4 dias. Og Jeg føler altid, at der ligger dias i der ligger dias her. Jeg har taget Jeg dem. tror ham der gul kan godt bridge. der ligger ikke nogen dias. Nej, jeg har taget dem og smidt dem til dig. Nå. Vær nu lidt med, Kia. Jeg er bagud, okay? Nej, ikke bagud. De er fucking nasty. Jeg blokkede lige mig selv af. GG Iron Sword. Der kom Warsums indre FV-spiller. Nej, der var en rød. Jeg kunne se op på toppen. jeg så godt lige foran mig. Det var ham, jeg var på vej over for at dræbe. Og så ser jeg bare det der. Nej. Iron Sword. Der kom Warsums indre FV-spiller lige frem. nej, der var en rød. Jeg kunne se op på toppen. Jeg så godt lige foran mig. Det var ham, jeg var på vej over for at dræbe. Og så ser jeg bare det der. Nej. Og man ved bare, man har fået ham, når de laver sådan et der move. Altså. Selvom jeg ved ikke, hvor meget lov jeg har fået til at prale og snakke af det. Nej, der var en rød. Jeg kunne se op på toppen. jeg så godt lige foran mig. Det var ham, jeg var på vej over for at dræbe. Og så ser jeg bare det der. Nej. Og man ved bare, man har fået ham, når de laver sådan et der move. Altså. Selvom jeg ved ikke, hvor meget lov jeg har fået til at prale og snakke af det. Jeg tænker bare, jeg går all in på rød. Jeg køber fireballs til jeg har lige dræbt grøn. Nice. Nogen der vil være med til bare at fucking flække rød. Ja. Holder du lazy? Fuck, han er trash. Han har også lort gear. 5 guld. Det skal jeg ikke miste. Nej, lazy, de er alle sammen trash. Jamen altså, han har ikke engang gear. Vent, havde du 4? Der er en, der følger efter dig. Ja. Nå, så har jeg Der er ikke nogen, der følger efter mig. Vent, jeg har Der er 3 en, der følger efter overskud. dig. Og skal vi tage dem, eller vil du lige have først? Lazy. Hvad? Jo, blast proof. Ej, det skete fucking ikke. Men En saks. Clay er meget blast proof. Ja, blast, de gør. Jo, blast proof. Ej, det skete fucking ikke. Fucking Kia noob Jeg fik moment. seng. Hvad sker der? Jeg fik en. Fik vi I lige hele døde? rød der? Jeg fik en. Oj. I døde? Fik vi lige hele rød der? What? Kom nu lidt! Nice. Kom nu lidt. Andet game, gutter! Kom nu Andet lidt. game. Lazy, ned ved siden af mig, ned ved siden af mig. Åh, ja. Hvad så? Kom nu lidt! Nice. Andet nu game, lidt. gutter! Andet game. Kom nu Lazy, lidt. ned ved siden af mig, ned ved siden af mig. Åh, ja. Hvad så? Andet game, gutter! Nem win. Kia er her også, men hun er bare ikke med os lige nu. Tredje game, Jeg vandt. tredje Tredje game, game. vi vandt. Vi vandt. Så der Vi vandt. står 1-2. 1 win, 1 loss. 1 win, 1 tabt. Ja, du er bare ikke en holdspiller, Kia. Selvom du står straight up og laver vores bed defense, så vi kan komme i live, men altså, du er bare ikke en holdspiller. Det gør jeg sådan overhovedet ikke hver runde. I guess jeg er bare ikke en halvspiller. Nej. Det er faktisk virkelig sørgeligt, at mig og Lazy bare gør det. Ja. Ej, jeg joker. Altså, hvad er det her for en bed? Hold nu kæft, jeg er ikke færdig, vel? Det er sådan, og skal du have en fan? Jamen, du får kun i min side. Altså. Det var da sørgeligt. Nu er jeg done. Nej, værsgo, bossman. Du får ikke mere. Okay, tag den. Hallo, tag generatoren til højre, så tager jeg den til venstre. Jeg var blive AFK'et om 10 sekunder. Derom. Jeg prøver bare at skaffe M's, og så får jeg potions. Og så render jeg, nej, kan I købe sharpness egentlig lige, det er rigtig lækkert. Og så tænker jeg bare, jeg render, Nej, de er
Skal jeg også købe økse? De er over potion, eller hvad siger du? Jeg tror lige, jeg tror, jeg kan købe sharpness. Nå, men jeg kan købe invis, hvis det er. Det smager jo egentlig hurtigere end DS, så det er sådan lidt. Der er sengen væk. Jeg var lige i hvert fald i void, men er der seng væk? Ja, jeg har lige Ja. taget. Okay, men så var der ikke brug for potions. Ja, der var en af deres teammates. Grøn er tilbage. Skal jeg bare... Jamen, jeg tænker, jeg skal bare prøve at tage grøn. Lad os bare gå over og tage grøn. Kom. Jeg har fireball og TNT. Har du brug for et gap? Jeg har ikke, men ja. Ja, her. Tag det der. Kom, lad os gå. Jeg indviser. Okay, så laver jeg bare Og distræt. jeg har glemt at købe blocks. Fucking clutch. Nej, for de kunne fucking se mig. Jeg fik seng, det kan være lige meget. Jeg har ikke... Har vi brug for... ja, vi har brug for blocks til at komme derop. Hvor er det fucking noget om vej, de har bygget. Jeg har ikke brug for Come særlig on. blocks. Der er en hen ved Dimension. Kia, du har ham. Jeg spectator. Det var ham, Kia der, Magic. ham der Kia tog mig Magic. med et træsværd lige før. Kom nu lidt. Jeg fik ham! nu lidt. Ja, tak! Gutter! Nej, jeg er ikke en del af det. Ja, tak! Ja. Altså, Så Kia, vi skal lige Jeg lave fik lige det final kill. vi har lige Første vundet gang, sidste. det. Vi har Eller, vi har lige vundet tredje. Det var mit 2 og første 3, kom nu lidt. Tredje Ja, tak. game. 2 Vi og 3 kukker games vundet. Okay, Så vi har nu vundet... det er det samme map. Vi har nu 2 ud af vundet 3. 2 ud af 3. Kom nu lidt, gutter. Og Kia, du får Digi om 30 sekunder. Nice. Nej, køber vi Kia... God Danmark, køber vi... Kia, Dia, det er fandme også svært. Kia skal Digi. Dia køber vi Jeg Kia til Dia først. Sindssygt. Så... Kia. Danmark. Det køber vi til først. Yes, noget i den stil. Noget i den stil. Jeg ved det ikke mere, jeg har low-key bare givet op. Kia for Dia... Hvad fanden laver blå? Kia får. Nej, vi er sikkert imod fucking hackers. Hvad fanden laver blå? Ja, prøv at se ham der rød. Nej, det er ham der igen. Hvordan fanden kommer vi mod ham hver gang? Dem igen. Ja, men Jamen, ham det er der fordi, er de... Skal jeg købe Ja. armor? Eller Kommer I... Ja, køb Dia. Nej, det var Øhm. overhovedet det. Jeg mangler en. Ja, den her Warzone. Nå, jeg har en. Jeg troede, at... det var nok... Jeg bliver bare herinde. Jeg kan godt smide dem nede foran, hvis der er nogen, der kommer ind og henter. Hvor? Den ligger... Jeg burde virkelig ikke løbe Ja. med det her på mig. Kommer du Nej, tilbage hvis du med falder den, nu, så eller? køber vi dig aldrig Dia igen, jeg sværger. Dia får ikke mere Kia. Nej, Kia får ikke mere Dia. Den der. Bro, de andre gange, der prøvede jeg at sige det fucked up med vilje, og så kommer nu, og jeg kan bare ikke sige det normalt længere. Let go! Dirk, let go! Ja, Fuck, Kia- du lyder Kia giver os underlig. også det. Kia er Ja. nu blevet officielt Ja. en TikTok-pige, der ikke går op i andet end nejlak, øreringe og makeup. Alright. Okay, hvad? Nejlak, sagde du lige det? Tag det. Vinder vi faktisk 3 Void. Nej, det mener du ikke. Jo, og jeg er død. Heal pool. Kan jeg ikke godt det? Jo, healpool er faktisk undervurderet. Undervurderet. Ja, noget med nogle ord. Underrated. Du er god til dansk i dag, Warzone. Det er underrated. Ja, ich bin ein dansk mand, ja. Ja. Altså en dansk mand, ikke en dansk mand. Nejlak, sagde du lige det? Tag det. Warzone, jeg har fireballs, hvis det er. Nej. Guys, det kan godt være, at jeg bliver... Jeg skulle lige ind med Ems. Jeg døde. Lazy, du kan lade mig få nogle af tingene der. 15. Du stjal alt, Lazy. Du stjal alt. Alt, siger jeg dig. Alt. Alt i hele den her verden. Alt i helvede, mand. Bare bridge over til blå derfra, tænker jeg.
være med at bygge for højt, for så kan jeg ikke komme med op. Strategi, de laver. Og Juicy er der i gang med at skrive af helvede til på deres server. Oj, de har overhovedet Jamen, ikke der har set os. også lige været De har ikke set os. talentshow. Bare fortsæt. Nej, der drukner! Nej, Bro, hvis en af os kommer ind og får blokket os ind, så har vi bare vundet. Chat går kappen med crazy. Det er lazy, bro. Du spiller federe, bro. Ja, Du siger, du gerne vil have sådan, for at få en Bullshit, jeg kom til. Hvad siger jeg? Du vil gerne have bedre, sådan, du spiller bedre. Altså, de har gjort simpelthen ikke kan falde ud over på deres ø. Det er den eneste ting, jeg kan appreciate ved det her. Appreciate det. Og så udover at de har gjort, at Ej, de jeg selv dør. drukner. Ja, der. Hør, Kia. Jamen, jeg har fået seng. En død. Kan vi lige få det sidste game? Det får vi jo, bro. De har ikke taget det seriøst, dem her. Ej, jeg døde. Er der nogen, der ved? Og så kommer jeg igen. Ja, Loki gør lige bare sådan, så vandet det bare forsvinder. Jamen, det er også det, jeg gør nu. Så er de done. Donso, Shonso, der er en der... Nej, okay, der er flere water sources. Ej, hvor er jeg Hvorfor er I så trash? Altså, hvad? Det er da ikke os, der lige døde. Nej, jeg sagde også, hvorfor er jeg så trash? Nå, jeg troede, jeg sagde, hvorfor er I så trash? Ja, men jeg troede egentlig, du snakker til... Nå, ja, nemt. Tusind tak for, at I vil se med på den her video. Husk at like og subscribe. Smid en kommentar, hvis I vil se mere af Lazy og Warzone. Okay. Vent lige hvad? Nå ja. Tusind Hvad? tak Kia blev lige til en gyldfisk. Gik den der kort tid, så kom jeg til. Jeg er klar nu. Hvad? Tusind tak for, at I vil se med på den her video. Husk at smide et like og subscribe. Tusind tak for, at I vil se med på den her video. Husk at smide et like og et subscribe. Og måske en kommentar, hvis I godt vil se noget mere Bed Wars. Måske noget mere Hypixel. Der kommer et link ned i beskrivelsen til de andres kanaler. Følg med i næste video. Hej hej!